Velkommen til endnu en ny video. Hov, hvad var det jeg lige fik på der? Hov, kan det dog passe? Kan det dog være dem? Ja, men sandten, det er det simpelthen. Det er Dunix solbriller. Man kan simpelthen både finde Dunix solbriller og 9 andre forskellige udgivelser i forbindelse med sommer/skolestart inde på min merchandise hjemmeside. Jeg vil sætte sindssygt meget pris på, hvis man altså havde lyst til at hoppe ind og tjekke de helt nye udgivelser ud. De er altså lige kommet, og jeg har arbejdet på dem siden februar. Der er altså alt fra skoletaske, penalhus, drikkedunke over til sommer t-shirts og sommerplakater og alt muligt vanvittigt i hvert fald. Hop ind lige ind og tjek det ud. Det er altså bare geek.dk/dunix, I kan se lige her på skærmen. Super nemt, og der er altså også link til det nede i beskrivelsen. Hashtag ikke klæde for mig selv, og lad os så komme i gang med den her video. Lad os så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanal. I dag så sidder vi altså inde i inde på en server faktisk, hvor man simpelthen kan spille Minecraft Manhunt. Og Manhunt, til jer som ikke kender det, så er det altså et game mode, som Dream han spiller rigtig, rigtig meget. Til jer som ikke kender Dream, så er I lede under en sten. I hvert fald så Dream han laver sådan noget, hvor man hvor der ligesom er ham, som er en speedrunner, og så er der nogle personer, nogle af hans venner, der løber efter ham og skal prøve at slå ham ihjel, mens han speedrunner. Og det er altså noget, som det hedder Minecraft Manhunt, hvor der er en speedrunner versus 3 hunters eller 4 hunters eller sådan noget. I det her tilfælde, så skal vi altså prøve at spille det her Manhunt her, men hvor der er 3 hunters, og jeg er altså kommet ind i en lobby lige nu, hvor der ikke er nogen, der joiner. Det er super fedt. Jeg tror lige, vi skal finde en lobby, hvor der er nogen, der joiner. Men inden vi lige går i gang med den her video her, så kommer dagens subscriber, som er altid lige på skærmen her, hvis man kan tænke, at du tænker sig at poppe op og få et shoutout om dagens subscriber i næste video, så man altså bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonnerknap, hvis man er ny. Det vil være sindssygt fedt at have dig med i hvert fald. Og ja, så skriv da også gerne ned i kommentarfeltet, hvis gerne vil have, at vi spiller mere af sådan her Minecraft Manhunt. Hey, der er en, der joiner nu. Okay, Kier Doggo er simpelthen lige joinet. Og det er altså random, at man bliver en hunter, eller om man bliver en, hvad kan man sige, sådan en speedrunner. Og jeg har lige prøvet det et game her før, hvor jeg faktisk blev sådan en her speedrunner. Og jeg vandt faktisk. Altså det er ikke sådan, at man skal klare dragen. Det er mere bare sådan, at man har nogle challenges, man ligesom skal opfylde og sådan noget der. Og serveren, den er ikke sådan helt, altså hvad kan man sige, det er altså ikke mig, der har lavet serveren. Det er ikke sådan mig, der har sat det op eller noget. Det er bare en random en, jeg har fundet, hvor man kan spille det her Manhunt her. Selve gamemodet er sjovt nok herinde, men problemet er bare, at serveren er en lille smule laggy. Så nu håber jeg lidt, at vi kan bære over med det, og at det fungerer sådan okay nu, hvor vi kommer til at spille det. Men i hvert fald, der er joined en anden. Og ja, Manhunt, det er jo det er et super sjovt gamemode. Og jeg har faktisk glædet mig super meget til at prøve at spille Manhunt her på kanalen. Men jeg ved ikke helt, hvordan det tager mod det. Så ja, smid gerne en like, hvis I gerne vil se mere Manhunt. Og så ved jeg altså heller ikke helt, altså om det er helt optimalt at spille med sådan randoms, eller om man skulle prøve at spille med nogle af sine venner eller sådan noget på et tidspunkt, hvor man selv sætter det op. Det er måske lidt sjovere. Men i hvert fald, så prøver vi altså lige at vente på, at der er nogen, der joiner. Oh, okay, gamet det starter åbenbart bare, selvom vi kun er 2. Det er da sådan lidt under. Nej, okay, der står waiting for more players. Okay, vi venter så på, at der er nogen, der gider join. Okay, folkens, vi er nu endelig kommet ind, og den bestemmer simpelthen, om vi er en hunter, eller om vi er en survivor. Vi er simpelthen en hunter. Okay, vi starter altså ud med at være en hunter. Jeg håber lidt på, at vi altså også kommer til at være en survivor i den her video her, fordi jeg tænker, at vi skal have nogle flere games end bare et. Vi er altså en hunter, og okay, det er simpelthen sådan et her sted her. Okay, og vi kan altså ikke blive ved at se nu. Vi har et kompas, survivor tracker, og han er simpelthen i den her retning. Okay, så vi skal egentlig bare løbe den vej. Jeg tror, vi skal have et svær og sådan lidt. Vi skal simpelthen tænke på, altså lige nu, så skal vi sådan have ind i hovedet, at vi skal nok Dream. Vi skal simpelthen spolere en af hans videoer lige nu. Det er det, vi skal prøve på, at være bedre end Dream. Vi leger simpelthen at Dream, det er ham her survivoren her. Så nu må vi prøve at se, om vi kan slå ham ihjel. Det kunne være rimelig nice, hvis vi altså kunne det. Survivor headstart. Nå ja, det er rigtigt. Survivoren får lige en headstart. Jeg ved altså ikke, hvor mine andre spiller. Ved hvad? Er der 2 survivors? Eller er det mig, der... Men det giver jo ikke nogen mening. Hvorfor? Det forstår jeg ikke. Jeg er en hunter, og så er der 2 survivors. Det giver jo absolut ingen mening. Jeg er den eneste hunter imod 2 survivors. Come on. Altså, helt ærligt. Okay, det er altså mega unfærdigt her, men altså, nu må vi prøve at se, om vi kan overleve det. Altså, det er os, der skal nok 2 survivors. Det er 2 gange Dream. Det er Lord 323, og det er Masked 110. A new Manhunt game is about to begin. Vi kan også bare trykke join game på den, for ligesom at... Ja, det kunne man godt prøve. Sådan der, måske. I don't know. Okay, der... Wow. Okay, fordi det andet, det var sådan lidt unfair. Nu prøver vi lige at komme ind i et ordentligt game, inden at... Ja, altså, jeg gider ikke ind i sådan et unfair game. Det skal helst være ordentligt. Det skal det, tænker jeg. Vi er blevet en survivor nu, simpelthen. Okay, vi joiner som en survivor. Kan vi se, hvem der er hunters så? Again. Prøv at se, folk de lige var... Se, 3 survivors. Hvad er det her? Okay, og der er en derovre også, og der er en derovre også. Altså, vi er 3 survivors, og folk lige bare... Okay, det her, det fungerer slet ikke. Vi skal altså ind med nogen, der rent faktisk gider at spille det her, tænker jeg. Okay, alle sammen, jeg er altså kommet ind i et game nu, og det her, det er altså, hvor det ikke er sådan med... ja, hvad kan man sige? Altså, det er en anden server, har jeg fundet. Ah, vent, han er allerede! Nej! Okay, what? Okay, han er allerede her. Det er altså ikke så godt, det her. Han er virkelig god, ham her. Jeg har altså 2 timer til at klare Enderdown, og... Jamen altså, det er ikke godt det her. Okay, hvad i alverden gør vi? Vi skal altså... Ej, han er jo god ham her. Okay, vi skal lige overleve det her. Hvordan i alverden gør jeg det? Der. Nej, nej, jeg kommer til at placere den ned. Okay, kan vi lige forsvinde? Tak. Jeg kommer til at allerede dø her. Det kan jeg mærke. Jeg er virkelig tæt på at dø allerede. Hjælp, jeg dør. Jeg er så færdig. Okay, rundt om her.
Den var han ikke lige klar på, tror jeg. Det var han virkelig ikke. Okay, jeg render rundt om her. Hvordan i alverden overlever jeg lige det her? Jeg er allerede ved at... Jeg er så tæt på at dø. Det er virkelig. Derop. Og derop. Åh nej, jeg er færdig. Ja, jeg er død. Okay. Hvor er jeg dårlig, mand. Okay, dreng og piger, vi er altså nu inde i et nyt game. Og det her game her, der er vi simpelthen en hunter. Vi kan se om det er op faktisk. Okay, you have... er vi i gang, eller hvad? Ja, når jeg er frozen i 10 sekunder. Okay, jeg kan se om det er op til venstre. Vi skal altså bare op og slå ham ihjel, simpelthen. Og så er vi altså vundet. Hvornår er vi klar? Og vi er simpelthen i gang nu. Okay, vi skal altså derop på en eller anden mærkværdig måde. Hvordan kommer vi lige derop? Skal vi starte med også lige at... Og lige mine lidt træ her, det kunne vi måske godt lige. Bare lige så vi har et våben. Det tror jeg er en rigtig, rigtig god idé. Lad os lige se, vi tager lige sådan her. Vi skal bare lige have... Åh, er han allerede... Nej, han er i det træ her. Han er simpelthen i det træ her. Okay, jeg ved altså ikke, om han har set os. Men nu gør jeg altså bare lige hurtigt sådan her. Og han kommer simpelthen herned. Der. Og... Hov, hvad skete der? Vent, hvorfor kunne jeg ikke craft? Okay, det gav ikke nogen mening. Han kommer herned nu. Og... hey, hej med dig. Hvorfor han har en økse? Der. Nej, jeg fik ham ikke. No. Okay, han er hernede, han er hernede. Okay, og... der! Så! Vi får ham nu! Vi får ham simpelthen nu! Jeg ved ikke, hvor mange liv han har. Okay, han har mange liv. Han er simpelthen... Okay, han er god ham her. Han er mega, mega god. Vi skal altså lige hurtigt have et våben. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tænkte på at crafte en økse. Vi spiller jo i 1.16, tror jeg, vi er i. Lad os lige hurtigt prøve at se. Vi gør sådan der, og... Der... Og så skal vi lige have lidt mere. Okay, han skal jo bare el. Ja, det var ikke helt så godt. Jeg valgte at gå efter en svær. Det skulle jeg altså ikke have gjort. Jeg skal have en økse nu. Kom så der. Og okay, det er altså sådan lidt lag. Prøv at se, jeg tager min sticks, men jeg kan ikke rigtig få lov til at tage min sticks. Det er ret nederen. Okay, men han har altså øget sig ham her. Det har jeg virkelig ikke. Det er sådan første gang, jeg spiller det her. Lad os se, han er deroppe. Han... What? Okay, han er lidt en nørd her. Det hold da op, men det er en god ting at være en nørd. Det er en god ting at være god til et spil. Lad os prøve at se her. Sådan der. Vi skal altså efter ham nu. Vi skal seriøst efter ham. Okay, lad os prøve at se. Og vi har altså en økse nu. Og hør, så. Okay. Ja, det var et ret nemt game. Jeg ved ikke lige, hvad han lavede. Skal vi også lige skrive el til ham? Sådan der. El til ham, sådan der. Vi hopper altså ind i næste game. Okay, folkens, næste game. Vi er altså blevet til en speedrunner nu. Så ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Okay, det bliver altså spændende det her. Okay, så vi skal skynde os nu. Okay, der. Vi lander simpelthen her, og hvor er ham, den anden spiller henne? Jeg kan ikke se ham endnu, men jeg tænker bare umiddelbart, at vi skal langt væk. Jeg tænker, okay, vi er faktisk allerede i gang. Ellers skal vi bare lige blive herop, indtil han... Nej, han har 100% set os, så måske... Vi skal bare lige have tre. Er han dernede? Han er simpelthen dernede. Okay, så han har 100% set os. Vi skal altså bare lige væk herfra. Måske skal vi lige hurtigt have lidt mere tre. Kommer han herop? Okay, vi har 2-3 indtil videre. Det er meget godt. Det er udmærket. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt sig. Hvor er han løber bare rundt derover. Kommer han op? Han kommer ikke op endnu. Okay, vi kan godt lige hurtigt lave en økse her. Se, nu har vi... Er det ham, jeg kunne høre? Eller hvad var det? Det ved jeg ikke, om det er ham. Hvor er han henne? Kommer han op, eller hvad? Det, hvad laver han? Okay, vi skal bare væk herfra. Jeg tænker umiddelbart bare, at vi skal væk. Det er nok den bedste idé. Lad os lige hoppe derned. Og her. Okay, sådan. Goodie. Jamen, lad os prøve at komme lidt afsted. Vi skal simpelthen prøve at komme lidt længere i det her game, end hvad vi har gjort før, tænker jeg. Og jeg ved altså ikke, om ham her, han er god, så derfor så tror jeg altså ikke, at vi skal give ham nogen chance overhovedet. Vi bliver nødt til virkelig at try hard det her for at vinde et Minecraft Manhunt. Vi har 2 timer til at klare Minecraft, og vi skal simpelthen prøve at overleve imod ham der, som løber efter os. Jeg ved ikke, om han er efter os lige nu, men i hvert fald så er der altså en hunter inde i det her spil her. Oh my god. Okay. Jamen, hvad skal vi starte med? Vi skal jo starte med at have noget mad. Kan vi finde en village eller et eller andet? Det kunne være sindssygt godt, tror jeg. Men ellers så ved jeg ikke helt, hvordan vi skal få mad. Vi kunne selvfølgelig også lave en flint and steel. Hvad elvand? Der er simpelthen en lama, der dør derop. Okay, det var lidt underligt. Men fair nok. Jamen, og er han efter os? Jeg ved altså ikke, hvor han er, ham der den anden. Jeg ved virkelig ikke, hvor han er. Okay, lad os prøve at gå efter og finde en village, hvis vi kan være heldige. Der er altså også en hel masse kyllinger her. Det kunne være, at vi skulle prøve bare lige at nakke dem. Det må måske ikke være en ret god idé. Lad os prøve lige at gøre det. For det får vi altså også lidt mad, og så kan vi altid cook det, når vi sådan kommer længere ned. Han er ikke efter os, vel? Nej, jeg har altså ikke spottet ham endnu. Det har jeg ikke. Så lad os bare prøve at gå efter lidt mad. Jeg lige prøvede at skrive til ham. Jeg ved altså ikke, om han er live, eller hvad, altså, hvad han laver. Det kan også være, han bare står FK, I don't know, men altså, nu må vi lige se, om han svarer. Okay, han er i hvert fald, han er i hvert fald live. Åh, hvad er det her? What? Det er sygt seed, det her. Okay, hold da helt op. Nå, i hvert fald, så er han i gang med at mine noget sten, ser ud til, så ja, nice. Okay, folkens, jeg tror lige, det jeg gør, det er, at jeg lige sejler over og væk herfra, fordi at jeg vil gerne, for det første vil jeg gerne væk fra ham, og for det andet, så tænker jeg, at ja, det er nok meget god bare lige at sejle, eller meget god idé lige at sejle væk. Og forhåbentlig kan vi finde en village eller andet, men måske noget mad. I don't know. Det kunne være ret nice. Okay, han er simpelthen nede at mine ham der, vores modstander eller vores hunter. Og ja, altså, det er jo ikke rigtig noget problem for os. Vi sejler bare sindssygt langt væk, så han virkelig skal bruge lang
lang tid på at finde os. Og jeg håber lidt på stadigvæk at finde en village, men ja, vi sejler bare lige over Atlanten her, ikke? Altså, så forhåbentlig så finder vi en village over på den anden side. Altså indtil videre så tegner det ret godt. Der er altså et shipwreck her, og det kan altså være, at vi er mega mega heldige at finde diamonds eller et eller andet, eller et skattekort, der fører over til nogle diamonds. Det kunne være sindssygt godt. Okay, vi prøver lige hurtigt at svømme ned her. Sådan der er stedet med os, og der er allerede en kiste her. Lad os lige prøve at se, hvad der er i. Der er i hvert fald lidt der er meget af det der hø der. Hold da op. Okay, er der også lige en her? Vi kan bare lige stå her i døren, tænker jeg. Yep. Og okay, paper og et sådan et her, vi kan lige tage den der på. Blast protection. Det er så i orden. Det tager vi på. Lad os prøve at se. Okay, op, nord og så vest. Det er lidt nordvest. Okay, jamen lad os prøve det. Lad os prøve at se. Og vi har altså også fået lidt mad og sådan noget. Det er faktisk meget godt. Er det ikke sådan en her suspicious stew? Smager det ikke meget godt? Okay, blindness, det kan vi overleve. Det kan vi lige overleve. Og der er en til. Vi kan bare lige spise det. Altså, det gør ikke så meget, tænker jeg. Det er så ikke så godt. Men vi burde meget gerne få det igen, tænker jeg. Okay, lad os bare lige lede efter. Ja, det er nordvest. Simpelthen nord. Vest, det er den her vej. Okay, jamen lad os prøve. Og vent, der er endnu et shipwreck herover. Altså, vi har lige været i den der, og der er faktisk også et herover. Det kan jo være, at der også er noget godt loot der. Jeg tænker altså også lige, at vi undersøger den. Okay, endnu et map, og jeg går lidt ud fra, at det er til det samme sted, ikke? Jo, det er det samme sted. Okay, jamen ligegyldigt så. Lad os prøve at se. Ja tak. Det er faktisk helt i orden. Lad os lige tage det hele med her. Og så smutter vi altså over til. Okay, fire protection på en leather tunic. Det er meget nice. Lad os smutte over til, hvor skattekisten er. Ej, hvor fint. En skildpadde. Der er to skildpadder. Nej, hvor fint. Jeg aner seriøst ikke, hvor hunteren er. Jeg har ingen idé om, hvad han laver lige nu. Den sidste achievement, han fik, det var en eller andet getting an upgrade eller sådan noget. Og jeg aner altså, jeg tror stadig, han er i starterområdet, men vi er altså langt væk fra det. Så det er jo selvfølgelig meget godt. Skattekisten er lige her. Og så viste jeg jo sådan set et trick i min seneste, hvad hedder det, Prank Wars afsnit. Og det er simpelthen, at man meget hurtigt kan finde den her skattekiste, hvis man bare er cirka der, hvor den er. Her for eksempel, stiller sig op her, og så går man ind her, og så går man, så kigger man lige der, hvor der står chunk. Og så, nu skal jeg lige se, kan jeg finde den? Kan jeg finde den? Den er... okay, det er ikke godt. Se, den er lige her. Okay, vi svømmer lige op. Men i hvert fald, så står der chunk, det kan I ikke se, men der står chunk 9. 14.9, og 14, det er så højden, men man skal simpelthen være ved chunk 9.9. Og det vil altså sige, at man meget hurtigt kan finde der, hvor skattekisten er. Den er altså lige under her, så hvad? Nej, vi skal ikke dø til sådan en her. Vi skal simpelthen ikke dø til sådan en her. Kan vi lige, hallo? Ej, vi drukner. Ej, come on, jeg havde lige fundet den, og så er der sådan en. Hvor kom den også fra? What? Den kom bare ud af ingenting. Okay, totalt underligt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør. Jeg vil helst ikke blive ramt af den. Det vil være ret nederen. Kan vi lige... han har simpelthen armor nu. Okay, jeg skal altså ikke lige blive ramt af ham her. Okay, godt nok. Sådan der. Vi prøver altså lige igen her. Okay, så 9 og... Lad os se. 9 der og opad. Nej, nedad. Monster Hunter. Wow, jeg fik en Monster Hunter. Han har armor og sådan noget der. Okay, så den er simpelthen lige her. Ja, vi skal grave her. Og så finder vi den. Så finder vi simpelthen kisten. Og forhåbentlig er der noget godt inde i. Lad os prøve at se. Den burde meget gerne være lige her. Ja, den er her. Vi skal altså ikke lige drukne her. Der. Nej, jeg drukner. Jeg har altså ikke så meget liv. Jeg har virkelig ikke meget liv. Okay, 3, 2. Oh my god. Okay, hvordan overlever vi lige det her? Okay, diamonds og acquire hardware. Damn. Okay, det er altså fedt. Vi fik den der, men... Nå, det er fordi, vi fik iron. Okay, det er jo faktisk en meget god taktik, vil jeg sige. Vi har altså fået den diamonds og alt muligt. Det er mega, mega godt. Lad os lige få gjort sådan her. Der... Og der, og så kan vi altså lige hurtigt få lavet en ovn, tænker jeg. Okay, vi henter lige resten. Lad os se, der var altså også lige noget guld og noget TNT. Guld, det skal vi sådan set bruge, når vi kommer ind til Nether, når vi skal trade med piglins. Så det er ret nice, vi ligesom fik der. Vi har altså også dimes, der er hunden her. Burde vi gøre ligesom festaben gjorde i Valleys UHC og lige tage hundene med? Det ved jeg ikke, om vi burde. I don't know, men de er meget gode at have. Jeg vil simpelthen også lige hurtigt have noget gravel, så vi kan lave vores flint and steel allerede nu. Det tænker jeg lige er en ret god idé. Vi har jo sådan set iron nede for kisten. Vi skal bare lige hurtigt have noget flint. Lad os se, det har vi ikke fået endnu. Okay, lad os bare lige se, om vi kan få noget. Det kunne være ret nice. Okay, er det bare mig, eller jeg er super uheldig med at finde flint? Jeg har lige... okay, wow. Når man snakker om solen. Ej, jeg har lige... Hvad i alverden er det? Hvad er det? Okay, det skal vi altså lige have undersøgt. Nå, vi har fået en flint nu. Vi kan lige hurtigt få craftet en flint and steel. Vi har fået to flint nu. Okay, fedt nok. Vi har en flint and steel. Lækkert. Lad os tage den her med os. Og lad os tage den her med os. Det gør vi også. Der er en hund, der falder dernede i. Super surt show for dig. Men i hvert fald, så skal vi altså lige over undersøge det der. Altså, det kan jo være, der er noget virkelig, virkelig godt loot herovre. Jeg håber ikke... What? Okay, hvis vi får mining fatigue, ikke, så græder jeg seriøst. Nå, lad os se, hvad der er herinde. Der er i hvert fald sådan et havmonster. Okay, og hvad der er her i? Der er noget kul og en hjelm. Altså, ja. Og hvorfor gør den sådan? Okay, weird. Nå, og den kan vi også godt bruge. Den kan vi nok ikke bruge til så meget. Der er ikke så meget herinde. Er der det? Nej, det var vist bare det. Ser det ud til. Der er altså også noget herover. Er det noget, vi kan bruge? Okay, nej, slet ikke. Det er det virkelig ikke. Og jeg vil altså heller ikke dernede, fordi det er... Au, det er altså sådan lidt hardcore, må jeg sige. Okay, der er en, der har en...
Og han er dernede fra. Okay, vi skal væk herfra. Indtil videre er der gået et kvarter. Og jeg har altså ikke fundet noget village endnu. Jeg tænker, at hvis vi finder en lavasø, så er det nok det, vi går efter. Altså at gå ind til Nether eller sådan noget der. Fordi jeg har jo sådan set iron til at lave en vandspand. Jeg har egentlig ikke rigtig behov for mere. Armor kunne jeg måske godt bruge, men det er jo ikke fordi jeg har sådan som sådan behov for det, tror jeg. Nej, jeg skal måske have et skjold, men det kan jeg også lave. Altså jeg har jo iron. Er det der en lavasø? Men hvad? Men er jeg mega heldig? Nej, det er det ikke. Okay. Det kunne have været rimelig heldigt, hvis det var en lavasø. Så kunne vi bare direkte komme til Nether nu. Men det kan vi altså ikke nu. Vi leder lige efter en lavasø eller en village. Okay, det her det er godt nok en mærkelig ø, vil jeg sige. Det ser totalt weird ud det her. Men forhåbentlig er der en lavasø. Vi undersøger det lige hurtigt. Jeg tænker bare lige at vi tager den her med. Sådan der. Ja, perfekt. Og så leder vi altså lige hurtigt efter en lavasø eller noget andet. En village, I don't know. Wait a minute. Okay. Det er heldigt det her. What? Okay, den skal vi altså lige hurtigt bruge. Obsidian kan vi godt bruge. Den der, den smider jeg på der. Og er den her? Den mangler. What? Nej, der er noget crying obsidian der. Vi har to obsidian selv. Jeg tror godt, vi ville kunne. Kan vi gøre noget her? Et skelet? Der. Okay, den nakker vi altså lige først her, tænker jeg. Hej med dig. Kan du lige væk med dig? Sådan der. Okay, og der er altså også en hund her. Okay, hvad gør vi lige her? Vi skal altså have. Nu skal de tænke mig om. Vi gør lige sådan her. Den der, der, sådan en her, og der. Hvordan er det nu lige, man laver den? Den skal derop. Ja, og sådan der. Er ikke sådan? Jo, det er sådan. Okay, godt nok. Den tager vi simpelthen lige. Nu kan jeg høre, det skelet der. Eller er det skelettet? Hvad var det? Det er en zombie simpelthen. Okay, jeg skal måske ikke have samlet det der crafting table op. Vi nakker lige den her først. Og så er det altså lidt nederen, at det er. Den nakker. Ja, den nakker skelettet. Hej med dig. Kan du lige dø? Sådan der. Væk med dig, skelet. Godt nok. Og så den witch der, den er sådan også rimelig nøjeren. Men jeg ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Jeg ved simpelthen ikke. Måske skal vi bare stå herover og så bare craft det, som vi skal bruge. Der er altså også en creeper dernede. Den kan vi lige hurtigt nakke først måske. Væk med dig. Bare spring. Bare spring, du. Du må godt bare springe. Sådan der. Og bum. Super. Ej, stakkel skildpadde. Okay, kan den her lige dø? Au. Og væk med dig. Og væk med dig. Sådan. Okay, så det vi gør nu, det er, at vi simpelthen crafter en diamond pickaxe, sådan så at vi kan lave den portal der med det samme. Sådan der, diamond pickaxe der. Godt nok. Bare lige fordi, at ja, så kan vi lave portalen. Super nemt faktisk. Og vi skal væk med den. Nej, den kan vi faktisk bruge. Vanilla, den skal vi lige hurtigt bruge her. Sådan der. Og hvad ellers skal vi bruge? Burde vi lave? Hvad burde vi lave? Vi har iron ingots. Burde vi lave en iron økse? Nej, vi har også et bedre svær der med mending. Så går den i stykker. Golden apple, den er god at have. Den der, den skal vi aldrig nogensinde bruge, så vi kan lige så godt bare kaste den væk. Det der skal vi heller ikke bruge, selvom det er blocks måske. Jeg troede lige, det var en spiller eller sådan noget der. Okay, der er altså ikke nogen hunters i nærheden. Nej, godt. Så vi skal egentlig bare have fikset den her portal her. Det kan vi jo egentlig rimelig hurtigt gøre. Vi skal have væk med den her i hvert fald. Og så fikser vi altså lige den her portal. Okay, jeg nakkede lige witchen, men det kostede lidt. Altså, eller det kostede ikke. Vi mister bare lidt liv. Det er ikke så godt. Men altså, vi burde få det igen, ikke? Tænker jeg. Hej med dig, skelet. Hvad er det for en lyd? Ej, der er så mange mobs her. Kan vi lige overleve ham her? Han er bange. Okay. Det er så i orden. Okay, vi skal ikke slå de hunde der. Det skal vi virkelig ikke. Nu bliver det altså også. Ja. Det bliver altså nat nu. Nej, sorry, det bliver dag, hedder det. Så må den ikke, at vi lige klare den. Kan vi lige bare lige spise den her for en sikkerheds skyld? Poison i 12. What? Det er lang tid. Hvorfor? Okay, det giver ikke lige nogen mening. I mellemtiden. Vi kan gøre sådan her. Der og der. Så får vi lige lidt ekstra mad. Det er selvfølgelig meget godt. Og jeg tror altså snart ham der. Hvorfor står jeg og hopper? Det var da underligt. Okay, sådan der. Vi får altså regen igen. Hunteren er stadig i live. Jeg aner ikke, hvor han er. Men det skal vi heller ikke bruge til så meget lige nu. Fordi at jeg tror simpelthen ikke, der er så mere af sådan noget der nede til venstre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det tror jeg godt, I kan. Ja, min webcam er lidt i vejen. Men der er så mere af sådan noget der. Hvad kan man sige, sådan noget, jeg ved ikke hvad det hedder, sådan noget undervandstempel, noget. Burde vi smadre det her? Er det det her, vi skal smadre? Vi skal smadre den her også. Så kommer der altså skelet. For pokker da. Okay, wood cutting onions. Nå, det er fordi, jeg samlede den op. Ups, det var ikke meningen. Væk med dig, sådan der. Godt nok. Jeg synes helt, altså jeg synes, det er nøjeren med ham der, hunteren der, fordi jeg aner så ikke, hvor han er henne. Han er ikke her, vel? Nej, okay, godt nok. Væk med den skal vi ikke bruge til noget. Og så skal vi altså lige have placeret det her. Jeg tror, det vi gør, det er, at vi fjerner den her. Og så burde vi altså godt kunne lave den portal lige om lidt, tror jeg. Lad os lige se. Vi fjerner i hvert fald den her, og så skal vi tænke mig om, kan vi så lave den nu? Burde vi ikke kunne det? Er det ham? Nej, det er en creeper. Okay, se. Hvis vi så sætter. Hvad døde? Nå, det er blæksprutten. Oh my god, jeg får et chok hver gang. Okay, den skal ikke. Vi skal ikke have den her. Den her, den skal vi ikke have. Hvorfor er jeg så langsom til det her portal med? Er det creeperen? Det er creeperen, der kommer. Okay, godt nok. Bare spring. Det er fint. Sådan der. Lækkert. Okay. Jamen vi burde, okay, efter vi har smadret den her, så burde vi altså godt kunne lave portalen, tænker jeg. Jeg tror kun det er den her, der mangler sådan at blive smadret. Og så burde vi altså godt kunne lave den. Lad os prøve at se. Der, godt nok. Og, okay, mærkeligt lyd. 1, 2. Vi kan faktisk bare nøjes med at gøre sådan her, kan vi ikke det?
Jo, det tror jeg. Og så skal vi have fjernet alt det der er rundt om, så vi skal bruge nogle blocks. Ligger der ikke? Der ligger jo nogle blocks lige her. Jamen, det er jo perfekt. Og jeg tror også, den anden creeper heroppe, den sprang. Vi kan også tage de der blocks der, det kan vi altså også lige. Det der, det bliver smeltet. Der var en creeper, der sprang hernede. Der er også nogle blocks. Det er fordi, at vandet, det slukker med portalen, hvis det sådan falder ned i portalen. Okay, vi skynder altså lige hurtigt at gøre sådan her. Der er masser af blocks her. Det er rigeligt. Okay, så herover. Og så gør vi sådan der. Og der, der. Det må være fint. Der, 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 der. Der mangler lige en. Sådan der, tror jeg. Okay, og så gør vi der. Her, der, der. Og sådan der, tror jeg. Det må altså være fint, det her, tænker jeg. Så skal vi bare lige have fjernet det her. Der, der, der. Der, der, der. Og den er fjernet. Godt, vi kan altså komme i nether nu. Vi kan simpelthen komme i nether. Vi har en netherportal her. Den burde meget gerne virke. Og forhåbentlig, så hvor er min? Den er der. Okay, godt nok. Lad os tage den der. Og vi skal lige have vores mad med. Forhåbentlig så ved han ikke, hvor portalen er. Den er færdig. Godt nok. Okay, hvor lang tid er der gået? Der er gået 20 minutter, og vi er allerede i nether. Det er super godt, det her. Mega, mega godt. Godt nok. Jamen, jeg vil altså gerne lige... Oh, ja, det er fint. Det er fint. Vi skal slet ikke tænke over sådan noget der. Vi skal altså ind meget hurtigt. Det er altså et speedrun, det her. Og oh my god. Okay, sådan der. Vi er igennem. Super. Er der et fortune? Oh my god. What? Vi har bare ikke nogen blocks til at komme derover, har vi det? Nej, det har vi ikke. Okay, og heldigvis har vi en diamond pickaxe, så vi kan godt lige hurtigt få nogen væk med dig. Godt nok. Jamen, super. Og der er noget guld der. Det kan vi altså også lige tage. Vi skal altså trade med nogle pickdens, for at vi ligesom kan få nogle Eyes of Ender. Så ja, det skal vi altså også lige have gjort. Lad os lige få smidt lidt ud her. Hvad kan vi ikke bruge? Vi kan i hvert fald ikke bruge den der. Det er helt sikkert. Godt nok. Jamen, og forhåbentlig... Åh, hvis der er et bastion her i nærheden også, ikke? Prøv at høre, så har vi simpelthen klaret det her speedrun allerede. Så har vi seriøst klaret det. Vi skal bare ind til nether også. Og vi skal jo sådan set også have nogle senge. Det kunne også være, at vi skulle det. Vi kan også gøre ligesom Dream gjorde i sin sidste video, hvor at han simpelthen gik over og fik Elytras. Vi laver sådan en, sådan en flying machine, eller hvad den hedder. Okay, vi skal altså op og have nogle blazes. Okay, blazes. Er der nogle blazes et sted? Det må der gerne lige være. Ingen her, ingen her. Okay, vi løber den her vej. I håber, at der er lidt blazes. Måske den her. Er det en blaze spawner? Ja, det er. Det er en blaze spawner. Nice nok. Jeg kan også have blazes ind ved siden af. Okay, hej med jer, makker. Eller makra. Der. Boom. Hej, hej. Sådan der. Vi nakker dem her. Og der og der. Godt nok, hvor mange af det? Det var væk med... Hvad skal vi smide væk? Den der. En blaze. Okay, jeg tror... Hvor mange skal vi bruge? Vi skal i hvert fald bruge 6 eller 7 blaze rods, ikke? Er det ikke 3, 6, 9, 12? Ja, så det er 7, 14. Ja, okay. Så i hvert fald 7 blaze rods. Jeg tror altså også, vi er rimelig meget foran ham den anden. Så må ikke, vi godt kan lige få 7. Okay, jeg har fundet en blaze spawner tæt på igen. Prøv at se, jeg gravede mig bare efter noget lyd. Og så kom jeg simpelthen over til en anden blaze spawner. Super nice. Og den første, den er herover. Så ja, vi har 100p allerede skaffet 7. Det er mega nice. Okay, jeg kan høre mange heroppe. Det er nice. Hej med jer. Kan I lige bare lige skyde? Bare lige, ja, come on, gutter. Kom så. Ja, nice, nice, godt skud. Mega godt skud. Åh, der er mange nu. Okay, nøj. Der, godt nok. Og, au, ikke skyde. Okay, jeg brænder. Det er ikke godt, det her. Vi nakker mig lige hurtigt. Der, der, blokere. Au. Ja, det er fint. Der, blokere, og væk med den, så du ikke, okay, godt nok. Hvor mange har vi? Vi har 5. Åh, det går godt lige nu. Det går sindssygt godt. Jeg har altså også lige lavet iron boots, fordi det tænker jeg, det får vi brug for. Måske også lige en iron økse, fordi det skader bedst og sådan lidt. Så ja, det er nok en meget god idé, tænker jeg. Okay, vi har fået 8 nu. Nu skal vi simpelthen bare finde et bastion, så vi kan trade med nogle picklins. Det kan næsten ikke gå hurtigt nok. Åh nej. Han er altså i nether. Det er nøjeren. Okay, vi skal lige lede efter. Tror jeg han er derovre? Skal vi lige holde øje, fordi han burde. Han er lige der. Okay, vent lige lidt. Jeg prøver lige hurtigt noget her. Prøver simpelthen lige noget her. Kom nu. Please se det virker. Han kommer der. Ja! Ja, det virkede, tror jeg. Vi er ramt. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke højreklik. Okay, vent. Nu kan jeg godt højreklik. Han er altså ikke så god på PvP her. Okay. Vi er ramt. Nej. Ja, vi fik ham. Let's go. Okay, hvad havde han? Han havde diamond... okay, hvad havde han? GG, skriver vi lige hurtigt. Okay, han er altså lang vej tilbage. Han havde en diamond økse, det er super nice. Og hvad havde han ellers? Iron... vent lidt. Hvad? LOL! Han gik simpelthen ud. Hvad betyder det så, der kommer en ny hunter, eller hvad? Game pause? Jeg tror, der kommer en ny hunter. Men jeg ved det ikke helt. Left the game. Hvad foregår der? Okay, vi finder lige ud af, hvad der sker. Men altså, drenge og piger, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg simpelthen bare, at han ragequittede, fordi at vi ligesom fik ham i den der PvP-kamp der til sidst. Og jeg kan egentlig godt også forstå ham, fordi at han har sikkert løbet mega langt for at få alle de ting, som han har fået. Og ja, det er måske ikke sjovt at være en hunter, når man dør efter at have skaffet alle sådan nogle ting og efter så lang tid. Så
Jeg kan godt lige forstå ham, når han ikke sådan kender mig. Normalt så vil man jo ikke leave et Manhunt game, men han er simpelthen livet, og jeg vil næsten sige, altså vi har basically klaret det her Manhunt game, fordi altså vi kom længere end ham. Vi kom altså ind til Nether og alt sådan noget der, og det eneste vi mangler lige nu, det er egentlig bare at finde nogle piglins, fordi jeg har sindssygt meget guld, og vi skulle bare have traded med nogle piglins, og så havde vi basically fået nogle ice og finders. Og så ja, bum, så havde vi nakket down, ikke? Så i basically så havde vi altså vundet. Vi venter egentlig bare på at se, om han kommer ind igen, hvilket han ikke gør. Jeg tror ikke der kommer en ny spiller ind. Der skal egentlig bare lige gå 40 sekunder. Så har vi basically vundet det her. Woohoo! Drenge og piger, jeg tror officielt, at vi har vundet et Manhunt. Er vi klar? Boom! Runners won the game. Og så har vi simpelthen World Seed, hvis der er nogen, der vil spille det samme seed som mig. I hvert fald så klarede vi simpelthen et Manhunt game. Jeg ved godt, vi altså ikke kom helt ind til slutningen og ind for at nakke dragen. Men vi vandt basically over den anden spiller. Så det er super, super nice. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I godt kunne lide den, og hvis I gerne vil se mere sådan her i fremtiden, så gerne kæmpe like på videoen. Og hvis I er ny på kanalen, så skynd jer altså lige ned og tryk på subscribe-knappen. Det vil jeg sætte sindssygt meget pris på. Og derudover så tænker jeg altså også, altså I må gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil se, at jeg må ikke se, for eksempel spiller mod nogen, man måske kender. Måske nogle andre YouTuber, eller nogle af mine venner, eller måske Natasha, eller et eller andet, hvor der simpelthen er nogle hunters efter mig i Minecraft. Det kunne være super, super sjovt. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis det altså er noget, I gerne vil se. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses bare i næste video. Hej hej!